Så er vi lige kommet ud her lidt syd for Haderslev til Karl. Han er lige ude og samle nogle sten her. Han har samlet marker der er 2 marker der, et par hektar der og 10 der. Så er der nogle her, går langs ned her, går en vej her, hele vejen ned her. Og så ja, et par marker herovre. Og så har vi en stor en her på 25, han kommer lige der jo. 25 hektar. Så der er en der er nogle timer lige at gå med her. Der er mange sten, som I kan se. Alt det der større end det her jo. End det her. Det skal sikkert gerne være en knytnæve. Det tager vi med, fordi det laver skade eller så, ligesom dem der og sådan noget. Og så alverdens skrald og sådan noget, hvis det er det jo. Så men det bliver sgu godt. Han er skarp til det i hvert fald. Så han har også kørt nogle år, så jeps. Så kommer han jo her, chefen. Han er nu ellers skarp til det. Se, så laver det næsten ingen skade i jorden. Så nu prøver lige at ligge hernede, så I kan se. Det er næsten fuldstændig. Det her det er faktisk det bedste, fordi at selve afgrøderne, de står her stadig. Du kan se, de sidder stadigvæk med rod i jorden og det hele, alle sammen. Faktisk. Så dem her, de vil bare gro op igen faktisk. Så det er super godt, det her. Det er faktisk næsten det samme. Det er jo bare det samme, som hvis I gjorde sådan her jo. Som I kan se. Det er jo ingen forskel. Så det er super godt, det der. Så ja. Det laver ikke så meget skade, heldigvis. Det er an på, hvor store sten der er. Hvis det er sådan nogle kæmpe sten, så kan det være, at det laver lidt skade, ja. Men og med spormæssigt og sådan noget, det laver heller ikke sådan vildt meget skade. Du kan se, at vi kører her, men igen, de bliver jo mast. Det er derfor, vi kører herude så tidligt jo. Gerne en måned til, ja, max 1,5 efter. Dem her, de har stået, jeg vil skyde på 3 uger, de har stået eller sådan noget. Næsten en måned har de stået. Ja. Det er vinterbyg, så de får lov at lige ligge sig. Man kan se det sådan ordentligt i forhold til dem der. De ligger sig lige, men de brækker ikke. Hvis man nu havde ventet til, at der var gået, ja, hvad skal jeg sige, 2-3 måneder for eksempel, så er kun sådan et stykke højere her, så knækker de simpelthen i stilken, og så kommer de ikke op igen. Så står der kun det lille stykke stilk der, men det kan vi ikke bruge til noget næsten jo. Det er jo gerne korn, vi skal have jo. Eller de der, ja, spirene af den. Vi lige samle den sten her. Det fungerer sådan, at du sænker pladen på den controller du har op på ATV'en i venstre side, plejer de som regel at sætte. Det er mange, hvor du foretrækker selvfølgelig. Og så får du den der til at køre rundt, den vinker i S. Og så en god taktik er at løfte den plade der, hvor det sten de kører på. Den slids der, hvor de kører på. Imens du kører rundt med vingerne, så det går i hvert fald hurtigt sådan, og så bliver de så kastet op i kassen der. Hvor de så efter kan smides ud, eller hvad de nu ja, inden skal jo. Så det er faktisk, hvis man kan det, så går det rigtig stærkt.
Og så kører han ikke mere end 10, max 15 km i timen. Hurtigt det vil skade marken. Som jeg sagde før, det der med jorden der. Han kører bare hen til den, så giver han lige en lille dask til at starte med, så lige løsner sig. Og så, så giver bare lige fat i den. Og så skyder han faktisk op. Det laver lige lidt skade, men altså, det er bedre at få den i majtaskeren i hvert fald. Det er helt sikkert. Det duer ikke. Slet ikke. Faktisk. Så heller lige lave et lille hul her, altså det giver nok lige et lille bump i majtaskeren, men altså det er det mindste problem. Det vil folk da hellere have en stor sten op i skakt. Prøv lige at se, når han tiverer her. Det er bare 2 cylinder og en der, og på den anden side, og så er det bare tip på selve skærmen, og så, så ligger de jo her.